You like to have fun in the sun, you and LPS. You're just like, whoa. Who are you? What you wanna do? There's a littlest pet shop perfect for you. Det er en helt perfekt dag til en strandtur. Og jeg har en lille overraskelse til jer alle. Tada! Okay, små venner. Vælg en. Så, Little Cat. Jeg ved godt, de andres køretøjer ser super cool ud. Men tro mig, din cykel er mest cool. Du skal bare se lidt bedre efter. Super cool, Bly. Miau! Smut nu ud, Amoria. Jeg lægger mig på et håndklæde og læser. Min er den mest coole. Nej, min er den mest coole. Beklager, venner, men det er mig, der har byens mest coole køretøj. Du tager fejl, Little Cat. Jeg mener, se bare lige her. Din cykel kan ikke køre lige så hurtigt som min racerbil. Ja, din racerbil kan køre hurtigt, Little Monkey, men den er ikke cool. Jollede Cat, se lige alle de super seje ting, jeg kan lave mit vildt fede fly. Ja, de fly kan suse og flyve, men det er stadig ikke cool. Little Cat, selv min trehjulede er hurtigere end din cykel. Jeg mener, med den trækvogn der bag i, er din cykel bare ikke cool. Er I slet ikke med? Trækvognen er jo det mest coole. Jeg vil ønske, den var cool, for jeg har det godt nok varmt. Det vidste jeg, du ville sige. Hvad mener du? Prøv at se. Nu skal jeg vise jer, hvor cool min cykel faktisk er. Ja, det er faktisk cool. Little Cat, du er for sej. Ja, så var alle vores køretøjer seje. Ja, og super cool. Kom så. Nu skal vi køre af.